leegje, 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 één, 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 één. Bolt, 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 via, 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 via. Pu, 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 club, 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 club. Win, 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 win. Efra, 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 efra. Godt, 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 godt. Hej, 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 hej. Leegje, leegje, één, één, bolt, bolt, weer, weer. Pu, pu, club, club, win, win, ifra, ifra. Godt, godt, hej, hej, her, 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 her. Wadden, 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 ja, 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 ja.
Indføre. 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 Lade. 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 Pæn. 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 Parkere. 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 Spille. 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 Videnskab. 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 Her. Her. Vodden. Vodden. Ja. Ja. Indføre. Indføre. Lade. Lade. Pæn. Pæn. Parkere. Parkere. Spille. Spille. Videnskab. Videnskab. Se. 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 Takke. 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 Til. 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 Op. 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 Warm. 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 Vis. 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 Velkommen. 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 Velkommen.
Bror. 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 Kontroller. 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 Se. Se. Takke. Takke. Til. Til. Op. Op. Varm. Varm. Vis. Vis. Velkommen. Velkommen. Bror. Bror. Kontroller. Kontroller. Klasse. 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 Komme. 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 Undskyldning. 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 Tå. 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 Lyt. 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 Midten. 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 Morgen. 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 Mor. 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 Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Gå glip af. Alle. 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 Klasse. Klasse. Komme. Komme. Undskyldning. Undskyldning. Tå.
Tro. Lyt. Lyt. Midten. Midten. Morgen. Morgen. Mor. Mor. Gå glip af. Gå glip af. Alle. Alle. Mig selv. Mig selv. Mig selv. Mig selv. Og. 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 Navn. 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 Ny. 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 Forestil. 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 Maskine. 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 Et hul. Et hul. Et hul. Et hul. Kjole. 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 Kunstner. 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 Foran. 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 Mig selv. Mig selv. Og. Og. Navn. Navn. Ny. Ny. Forestil. Forestil. Maskine. Maskine. Et hul. Et hul. Kjole. Kjole. Kunstner. Kunstner. Foran. Foran. Hemmelighed. Hemmelighed.
Hemmelighed. Hemmelighed. Trække fra. Trække fra. Trække fra. Trække fra. Ekspedient. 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 Stor. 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 Sted. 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 Forlad. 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 Væk. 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 Ing. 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 Opfinde. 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 Populær. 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 Hemmelighed. Hemmelighed. Trække fra. Trække fra. Ekspedient. Ekspedient. Stor. Stor. Sted. Sted. Forlad. Forlad. Væk. Væk. Ing. Ing. Opfinde. Opfinde. Populær. Populær. Enkel. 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 Hjelm. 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 Slap af. Slap af. Slap af. Slap af. Over. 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 Mening.
Mening. Mening. Mening. Enig. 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 Voldsom. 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 Kæmpe. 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 Placere. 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 Glide. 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 Enkel. Enkel. Hjelm. Hjelm. Slap af. Slap af. Over. Over. Mening. Mening. Enig. Enig. Voldsom. Voldsom. Kæmpe. Kæmpe. Placere. Placere. Glide. Glide. Ild. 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 Stolt. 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 Hest. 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 Bibliotek. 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 Forskel. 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 Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Hvad som helst. Frivillig. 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 Fantastiske. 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 Fantastiske.
række, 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 bygning, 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 ild, ild, stolt, stolt, hest, hest, bibliotek, bibliotek, forskel, forskel, hvad som helst, hvad som helst, frivillig, frivillig, fantastiske, fantastiske, række, række, bygning, bygning, viske, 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 stadig, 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 aktivitet, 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 information, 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 diagram, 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 sund og rask, sund og rask, sund og rask, sund og rask, spænd, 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 sej, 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 måltid, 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 spil, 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 viske, viske, stadig, stadig, aktivitet, aktivitet, information,
Information. Diagram. Diagram. Sund og rask. Sund og rask. Spænd. Spænd. Sej. Sej. Måltid. Måltid. Spil. Spil. Frisk. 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 Omsorg. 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 Miljø. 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 Fremragende. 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 Forurene. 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 Vinde. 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 Sundhed. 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 Vigtigste. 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 Ingeniør. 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 Skuespiller. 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 Frisk. Frisk. Omsorg. Omsorg. Miljø. Miljø. Fremragende. Fremragende. Forurene. Forurene. Vinde. Vinde. Sundhed. Sundhed. Vigtigste. Vigtigste. Ingeniør. Ingeniør. Skuespiller. Skuespiller. Videnskabsmand. Videnskabsmand.
videnskabsmand, videnskabsmand, engel, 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 engel. Eksempel. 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 Soldat. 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 Fremtid. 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 Natur. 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 Plante. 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 Respekt. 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 Vild. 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 Websted. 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 Videnskabsmand. Videnskabsmand. Engel. Engel. Eksempel. Eksempel. Soldat. Soldat. Fremtid. Fremtid. Natur. Natur. Plante. Plante. Respekt. Respekt. Vild. Vild. Websted. Websted. Rose. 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 Billet. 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 T-shirt. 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 Størrelse. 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 Butiksindehaver.
butiksindehaver, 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 plast, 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 plast. Genbrug, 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 genbrug. Sommetider, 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 sommetider. Som regel, som regel, som regel, som regel. Forbi, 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 forbi. Rose, rose, billet, billet, t-shirt, t-shirt, størrelse, størrelse. Butiksindehaver, butiksindehaver, plast, plast, genbrug, genbrug, sommetider, sommetider. Som regel, som regel, forbi, forbi, forretningsmand, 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 forretningsmand. Direktør, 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 direktør. Programmør, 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 programmør. Jurist, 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 jurist. Præsident, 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 præsident. Indkøbscenter, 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 indkøbscenter. Klik, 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 klik. Skal, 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 skal.
grine, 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 grine. HR, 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 HR. Forretningsmand, forretningsmand, direktør, direktør, programmør, programmør, jurist, jurist. Præsident, præsident, indkøbscenter, indkøbscenter, klik, klik, skal, skal. Grine, grine, HR, HR, løbetur, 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 løbetur. Sæbe, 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 kage, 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 kage. Kaste, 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 skrig, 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 skrig. Støj, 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 støj. Gud, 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 Gud. Flittig, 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 flittig. Vær, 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 vær. Dyr, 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 dyr. Løbetur, løbetur. Sæbe, sæbe. Kage, kage, kaste,
kaste, skrig, skrig, støj, støj, Gud, Gud. Flittig, flittig, vær, vær, dyr, dyr, overskyet, overskyet. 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 Tage. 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 Blæsende. Blæsende. Blæsende, blæsende, banan, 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 modig, modig. Modig, modig, dygtig, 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 heldig, heldig. Heldig, heldig, tør, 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 tone, tone. Tone, tone, snedækket, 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 overskyet, overskyet. Tage, tage, blæsende, blæsende, banan, banan, modig, modig. Dygtig, dygtig, heldig, heldig, tør, tør, tone, tone. Snedækket, snedækket, solrig, solrig,
Solrig. Solrig. Rejse. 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 Hurtig. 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 Temperatur. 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 Blive. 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 Tro på. Tro på. Tro på. Tro på. Kalender. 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 Cyklus. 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 Ærlig. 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 Suppe. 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 Solrig. Solrig. Rejse. Rejse. Hurtig. Hurtig. Temperatur. Temperatur. Blive. Blive. Tro på. Tro på. Kalender. Kalender. Cyklus. Cyklus. Ærlig. Ærlig. Suppe. Suppe. Tjener. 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 Klassisk. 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 Solskin. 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 Held. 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 Løber.
Løber. Løber. Løber. Regnfuld. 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 Fabel. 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 Dejlig. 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 Født. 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 13. 13. 13. 13. Tjener. Tjener. Klassisk. Klassisk. Solskin. Solskin. Held. Held. Løber. Løber. Regnfuld. Regnfuld. Fabel. Fabel. Dejlig. Dejlig. Født. Født. 13. 13. Trække på. Trække på. Trække på. Trække på. Sne. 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 Besked. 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 Måne. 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 Farligt. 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 Ferie. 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 Ris. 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 Inviter. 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 Inviter.
grund, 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 som, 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 som. Trække på, trække på, sne, sne, besked, besked, måne, måne. Farligt, farligt, ferie, ferie, ris, ris, inviter, inviter. Grund, grund, som, som, vælge, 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 vælge. Holde, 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 holde. Skynde sig, skynde sig, skynde sig, skynde sig. Hen, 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 hen. Indsamle, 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 indsamle. Æg, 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 foder, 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 foder. Insect, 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 insect. Kapital, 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 kapital. Vælge, vælge, holde, holde, skynde sig, skynde sig, bi,
Han. Han. Indsamle. Indsamle. Æg. Æg. Foder. Foder. Insekt. Insekt. Kapital. Kapital. Distrikt. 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 Brænde. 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 Maling. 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 Mål. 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 Kirke. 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 Husk. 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 Hilse. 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 Lyset. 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 Mørk. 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 Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Stå på ski. Distrikt. Distrikt. Brænde. Brænde. Maling. Maling. Mål. Mål. Kirke. Kirke. Husk. Husk. Hilse. Hilse. Lyset. Lyset. Mørk. Mørk. Stå på ski. Stå på ski. Glemme. Glemme. Glemme.
Glemme. Dronning. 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 Leder. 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 Rektangel. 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 Grav. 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 Kalkun. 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 En anden. En anden. En anden. En anden. Majs. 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 Honning. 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 Blok. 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 Glemme. Glemme. Dronning. Dronning. Leder. Leder. Rektangel. Rektangel. Grav. Grav. Kalkun. Kalkun. En anden. En anden. Majs. Majs. Honning. Honning. Blok. Blok. Lægge. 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 Bygge. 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 Brun. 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 Klar. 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 Net. Net.
net net berømt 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 venstre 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 lige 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 kontor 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 stolpe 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 lægge lægge bygge bygge brun brun klar klar net net berømt berømt venstre venstre lige lige kontor kontor stolpe stolpe i løbet af i løbet af i løbet af i løbet af væk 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 langt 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 i nærheden i nærheden i nærheden i nærheden vold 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 antyder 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 mens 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 sinde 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 imponere
Imponere. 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 Postkort. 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 I løbet af. I løbet af. Væk. Væk. Langt. Langt. I nærheden. I nærheden. Rund. Rund. Antyder. Antyder. Mens. Mens. Sende. Sende. Imponere. Imponere. Postkort. Postkort. Jernbane. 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 At vise. At vise. At vise. At vise. Gade. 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 Følge. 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 Allerede. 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 Passer. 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 Eksamen. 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 Hårdt. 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 Færdig. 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 Tidlig. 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 Jernbane. Jernbane. At vise. At vise. Gade. Gade. Følge. Følge.
Allerede. Allerede. Passer. Passer. Eksamen. Eksamen. Hårdt. Hårdt. Færdig. Færdig. Tidlig. Tidlig. Rut. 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 Fordi. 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 Asien. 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 Opdag. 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 Hjerte. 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 Ø. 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 Indiske. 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 Historisk. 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 Venlig. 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 Låne. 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 Rut. Rut. Fordi. Fordi. Asien. Asien. Opdag. Opdag. Hjerte. Hjerte. Ø. Ø. Indiske. Indiske. Historisk. Historisk. Venlig. Venlig. Låne. Låne. Nå. Nå. Nå.
No. Elektronisk. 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 Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igennem. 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 Forretning. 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 Lagermad. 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 Drikke. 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 Betale. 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 Lave om. Lave om. Lave om. Lave om. Hun. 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 Nå. Nå. Elektronisk. Elektronisk. Opret forbindelse. Opret forbindelse. Igennem. Igennem. Forretning. Forretning. Lagermad. Lagermad. Drikke. Drikke. Betale. Betale. Lave om. Lave om. Hun. Hun. Svigte. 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 Brug for. Brug for. Brug for. Brug for. Bestille. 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 Butik. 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 Plads. Plads.
plads, plads, stærk, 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 gul, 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 langsom, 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 langsom. Fly, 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 fly. Udenlandsk, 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 udenlandsk. Svigte, svigte, brug for, brug for, bestille, bestille, butik, butik. Plads, plads, stærk, stærk, gul, gul, langsom, langsom. Fly, fly, udenlandsk, udenlandsk, lille, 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 lille. Marked, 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 rik, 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 rik. Sælge, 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 sælge. Mestre, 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 mestre. Vend tilbage, vend tilbage, vend tilbage, vend tilbage. Ejer, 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 ejer. Yay, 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 yay. Fangst,
Fangst. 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 Øer. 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 Lilje. Lilje. Marked. Marked. Rik. Rik. Sælge. Sælge. Mestre. Mestre. Vend tilbage. Vend tilbage. Ejer. Ejer. Jage. Jage. Fangst. Fangst. Øer. Øer. Punkt. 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 Undersøgelse. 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 Overlevelse. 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 Hale. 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 Sammen. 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 Tabe. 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 Sikker. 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 Dyrt. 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 Halt. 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 Kommunikere. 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 Punkt. Punkt. Undersøgelse. Undersøgelse. Overlevelse. Overlevelse. Hale. Hale.
sammen, sammen, tabe, tabe, sikker, sikker, dyrt, dyrt. Halt. Halt. Kommunikere. Kommunikere. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Bevæge sig. Spørgsmål. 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 Svag. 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 Billig, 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 gemme, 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 gemme. Kold, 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 kold. I aften, i aften, i aften, i aften. Himmel, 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 penge, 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 penge. Synes, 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 synes. Bevæge sig, bevæge sig. Spørgsmål, spørgsmål. Svag, svag, billig, billig, gemme, gemme, kold, kold. I aften. I aften. Himmel. Himmel. Penge. Penge. Synes. Synes. Barn, barn, barn,
barn, tur, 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 siden, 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 ben, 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 sæt, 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 sætte, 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 skubbe, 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 teleskop, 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 ned, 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 legetøj, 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 barn, barn, tur, tur, siden, siden, ben, ben, sæt, sæt, sætte, sætte, skubbe, skubbe, teleskop, teleskop, ned, ned, legetøj, legetøj, jorden, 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 blå, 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 flyde, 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 udenfor, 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 romskib, romskib,
Romskib. Romskib. Mærkelig. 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 Blød. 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 Sky. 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 Skade. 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 Internetside. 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 Jorden. Jorden. Blå. Blå. Flyde. Flyde. Udenfor. Udenfor. Romskib. Romskib. Mærkelig. Mærkelig. Blød. Blød. Sky. Sky. Skade. Skade. Internetside. Internetside. Procent. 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 Lys. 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 Hvid. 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 Hoppe. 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 Ein. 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 Jord. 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 Særlig. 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 Glinte. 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 Også.
Også. Også. Også. Andet. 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 Procent. Procent. Lys. Lys. Hvid. Hvid. Hoppe. Hoppe. Ein. Ein. Jord. Jord. Særlig. Særlig. Glinte. Glinte. Også. Også. Andet. Andet. Cirkel. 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 Tegneserie. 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 Skjule. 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 Klippe. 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 Saks. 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 Søge. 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 Tikke. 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 Betyd. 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 Pas. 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 Ensom. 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 Cirkel. Cirkel. Tegneserie. Tegneserie. Skjule. Skjule. Klippe. Klippe.
Saks. Saks. Søge. Søge. Tikke. Tikke. Betyd. Betyd. Pas. Pas. Ensom. Ensom. Feber. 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 Medicin. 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 Bestyrelse. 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 Løbende. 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 Ski. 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 Digt. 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 Sjov. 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 Favorit. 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 Karakter. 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 Klipning. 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 Feber. Feber. Medicin. Medicin. Bestyrelse. Bestyrelse. Løbende. Løbende. Ski. Ski. Digt. Digt. Sjov. Sjov. Favorit. Favorit. Karakter. Karakter. Klipning. Klipning. Markør. Markør. Markør.
Markør. Opmuntre. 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 Begivenhed. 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 Ryste. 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 Kone. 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 Henad. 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 Vigtig. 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 Uden. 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 Adlyd. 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 Rapport. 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 Markør. Markør. Opmuntre. Opmuntre. Begivenhed. Begivenhed. Ryste. Ryste. Kone. Kone. Henad. Henad. Vigtig. Vigtig. Uden. Uden. Adlyd. Adlyd. Rapport. Rapport. Sikkerhed. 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 Elektrisk. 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 Hjørne. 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 Sag. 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 Faktum. Faktum.
Faktum. Faktum. Søvnig. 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 Vej. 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 Trafik. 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 Chauffeur. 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 Køretøj. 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 Sikkerhed. Sikkerhed. Elektrisk. Elektrisk. Hjørne. Hjørne. Sag. Sag. Faktum. Faktum. Søvnig. Søvnig. Vej. Vej. Trafik. Trafik. Chauffør. Chauffør. Køretøj. Køretøj. Få. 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 Dråbe. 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 Røg. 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 Hel. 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 Fuld. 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 Ægte. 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 Tandlæge. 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 Tre. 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 Plakat.
Plakat. Plakat. Plakat. Stof. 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 Få. Få. Dråbe. Dråbe. Røg. Røg. Hel. Hel. Fuld. Fuld. Ægte. Ægte. Tandlæge. Tandlæge. Tre. Tre. Plakat. Plakat. Stof. Stof. Høre. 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 Rådgive. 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 Prøve. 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 Fraværende. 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 Hals. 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 Tandpine. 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 Stød. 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 Skab. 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 Flugt. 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 Høre. Høre. Rådgive. Rådgive. Prøve. Prøve. Fraværende. Fraværende.
Hals. Hals. Tandpine. Tandpine. Stød. Stød. Skab. Skab. Flugt. Flugt.